Lige nu der står vi foran vores lille løveanlæg, og det er faktisk det, vi kalder for killinganlægget. Og det er fordi vores hund, hun ligger inde under buskene derinde med sine tre små killinger. Det er sådan, at de her killinger her, de bliver altså født den 21. maj, så det er lige lidt over 5 uger siden. Og for cirka en uges tid siden, så tog dem altså med herud i anlægget, og de fik lov til at gå rundt og udforske det hele. Så for et par dage siden, der tog vi altså valget om at lukke vores løver sammen. Så det er altså vores hanløve og den anden hunløve, og så hende moren her med killinger. Og det gik altså rigtig, rigtig fint. Det er sådan, når man lukker løver sammen, så skal de altså lige slås en lille smule, og der var altså også lidt kampe. Men i løbet af 2-3 minutter, så var alt fint, og han var faktisk slet ikke interesseret i killingerne. Og vi har altså også en anden hund, og hun ligger altså stadigvæk inde i stallen, og det gør hun, fordi de er født lidt senere. Der er cirka en uges mellemrum imellem de to kuld her. Det er sådan ude i naturen, der går hunderne altså også væk fra flokken af, når hun skal føde. Og så venter hun altså til, at ungerne de har fået øjne, og til de kan gå igen. Og når de kan det, så tager hun med tilbage til hendes flok. Så der går altså heller ikke længe inden, at vi fører hende sammen med resten af flokken. Og så håber vi inden for et par uger af, at vi får en kæmpestor samlet flok, der kommer med op til, når vi holder løvefodring om onsdagen kl. 12.